Jeg skal lige til at spørge, hvor bunden er henne. Ja, det er godt. Udmærket. Den gør nærmest ikke kunne være herinde. Ja, lad os køre. Jamen, vi skal jo fiske under Storebæltsbroen. Og det er jo sådan en helt klassisk dykkerspot, hvor rigtig mange undervandsjægere de tager til for at fiske torsk. Ja, målet i dag, det er jo så ikke torsk, som det plejer at være, når man tager ud i Storebæltsbroen, men det er, at vi skal se, om vi kan få en enkelt stenbider med hjem. Og stenbideren, der er det jo dens rogn, man er efter. Så vi skal fiske udenom hænderne og kun have et par fede hunder med hjem. Det er planen. Drømmefisken, det er en 4 kilos stenbiderhund. Ja, okay, så tager jeg en 4 kilos pigvar. Det er drømmefisken for mig. Det er jo den fordeling kan vi godt lave. Ja. Det er jo sjovt at forsøge. Så jeg har faktisk aldrig fanget en stenbiderhund med rogn. Så det er måske også et vel optimistisk forsøg. Grineren, Thomas, hvis du napper en stor rovnhund i dag, ikke? Og jeg har været ude efter de der hunder endnu i 5 år, og så er det dig, der napper den, ikke? Det kunne jeg aldrig drømme om. Hvis jeg ser en stor hund, så lover jeg, at jeg peger den ud for dig. Nej, det er stort. Ja, det gør jeg, fordi så skal jeg inviteres på rognen. Det er jo ligesom sådan en krydsord, som man ikke rigtig kan... Man har næsten løst den, ikke? Man mangler lige nogle af de sidste lange år der. Det skal jo falde på plads. Nej, jeg har et regnskab med en stenbider, der skal gøres op, og det skal gøres op i dag. Så er vi kommet til punktet, hvor der ikke er nogen vej tilbage. Og snart koldt vand. Trafikken den er, at her i sådan en halvbue herude, der ligger Halskov Rev. Så driver vi den vej ud langs revet og ender ud i den bropille derude. Det er planen. Og så fisker vi ind langs med bropillerne. Hvad skal du have på? Også den sidder ordentligt. Ja. Vi forsøger altid at arbejde med naturen. I dag der har de lovet en relativt let strøm på cirka en halv knop. Og den vil vi bruge så konstruktivt som muligt. Vi hopper i ved Halskov Rev, som ligger syd for broen. Og der plejer strømmen at følge revet, og så sender den os ud på en 5. bropille eller noget i den stil. Så næsten gratis, bare ved at flyde med strøm. Det er også en kæmpe fordel at snige sig ind på fiskene med strømmen, så man næsten kan undgå at bevæge sig, at man bare ligger og styrer lidt med finnerne, og så sniger sig ind på dem ved hjælp af strømmen. Så er der ikke de samme trykbølger og så videre, som når man fisker mod strømmen, eller hvis der ikke er nogen strøm. Den øverste del af vandmassen, den er fra 0 grader og til 1,2 grader. Så det er en rimelig kold fornøjelse. Kulden er en udfordring i den forstand, at det er hårdt at dykke, når det er så koldt. Men det stresser en lille smule. Man har lidt højere puls, og alt er mere besværligt, når det er så koldt. Man har mere neopren på, mere bly med. Så udfordringen er helt sikkert også at dykke, specielt hvis det er dårlig sigt, så man bliver nødt til at dykke meget. Jeg gætter på, at de hovedsageligt ligger helt stille på stenrev. Det er sådan deres foretrukne habitat, skalgrus og stenrev. Og når de ligger helt stille, så er de svære at opdage, fordi de har samme farve som tangplanterne har.
Så udfordringen er ikke så meget at skyde dem, men det er at se dem. Altså den ene taktik er, at man ligger på overfladen, hvis der er god sigt, og så kan man jo scanne et rigtig stort område, når man ligger deroppe. Og hvis man så ikke rigtig kan se nogle stenbider, så må man lidt tættere ned på revene. Så vil man typisk dykke ned, og så ligge 1-1,5 meter over stenrevet, og så svømme afsted og blive ført afsted af strømmen over stenrevene. Så man kommer lidt tættere på, hvis de ligger og kamuflerer så godt. Det var ikke meget, vi fik i dag. Nej, det var nuller. Det var fedt at være ude. Ja. Og vi var ude ved Ropille 7. Ja. Og så fiskede vi lidt ude ved 7'eren og 6'eren og 5'eren, og så kunne vi godt mærke, at det blev hårdt at komme hjem. Så var det mest transportsvømning den sidste 3 kvarter eller sådan noget. 53 styk. Og vandtemperatur på 1 grad. Jeg siger til lige så skæg ud, men lige når du kommer op, det er de der kæmpe læber, man har om vinteren. Så den der dragt, du har, hvor der er hul, hvor hullet passer lige rundt om læberne, så strider de der kæmpe læber bare ud af hullet der. Jeg kan stadig ikke tale. Men jeg kan mærke, at nu begynder der at brænde i dem. Det er sikkert gode tegn. Ja. Og så ingen flade overhovedet. Ingenting af noget. Jeg blev så glad, at jeg så sådan lidt rødligt, lilla skær på et tidspunkt, der bevægede sig lidt. Jeg tænkte, yes, der er stenbider her. Det var det ikke. Det var bare en søstjerne, der krøllede sig sammen. Så det var rent et cykelkrav. Enten så er der bare meget langt imellem stenbiderne, eller også så var de ikke kommet endnu, eller også så kan jeg simpelthen ikke se dem. Det kan være, at de er rigtig gode til at kamuflere sig, det har jeg ikke rigtig nogen fornemmelse af. Det er så spildt, eller føles det godt alligevel? Nej, det er perfekt. Der er ikke noget der. Hvorfor? Det er vejen, der er målet, ikke? Og jagten, der er målet. Frem for selve det der med at fange fisken, det er næsten det mindste af det hele. Så den her jagt på, at stenbideren, den skal vi have i år eller næste år måske. Men jagten derhen, det er festligt nok til mig.